ഹായ് സാമ, വെൽക്കം ടു യുവർ കിഡ്സ് ചാനൽ. I dag der skal vi lave en taste test af teg, er det vel? Ja, teg og sådan noget. Ja, vi har valgt nogle forskellige ting, som vi bare vil prøve af. Alle ting er købt i teg-butikkerne i Helsingør. Det er det her. Første ting, altså. Ja, det her det er sådan nogle chips, der hedder... Det kan jeg ikke. Det er sådan her ud. Ja, det er sådan nogle chips-agtige kiks. Ja, præcis. Ja. Okay, vis det ikke. Nej, de er meget sådan mindre og mere hvide end i virkeligheden. Okay, lad os bare tage en. Ja. Okay, skål. 3, 2, 1. Ej, de er søde. Jeg tror ikke, det er chips, det er kiks. De smager de der hvide chips, man får på sushi. Bare med alt for meget sukker i. Ja. Drejechips. Ja. Hvad giver vi den fra 1 til 10? Jeg tror, jeg giver den 5. Jeg giver den også 5. Videre til næste ting. Det er de her. Det er sådan nogle pokky mango. Ej, så er det sådan en lille... Ej, er nuttet. Nå. Sådan her ud. Okay. Det ser sådan her ud. Ej, de dufter godt. Åh, de dufter godt. Okay. Ej, nej. Skål. Okay. 3, 2, 1. Mmm. Ej, det smager lidt sådan mango-is udenpå. Okay, jeg giver den 7. 6,5. De er også meget fede. Ja. Næste er... Nu er det en anden pokki. Det er sådan en... Jeg tror, det er en grøn te. Jo. Green tea matcha. Okay, så det er en green matcha. Og den er lidt større. Ja. Yes. Ej. Hvor er de flotte. Wow. De er sådan helt grønne. 3, 2, 1. Og dufter til et af de smager ting. De er virkelig kedelige. Ja. Okay, jeg giver den en 3'er. Jeg tror også, jeg giver den en 3'er. De er ikke så gode. Okay, nu har jeg igen taget nogle pokki, og det er nogle lidt anderledes nogle, men I kan se, de er. Puppy. Jeg tror, det er jordbær. Jo, jeg tror, det er sådan noget jordbær. Man kan se lidt af det her, men jeg tror, det er sådan noget jordbær til. Og den mega cute indpakning. Det er nogle små mennesker. Ja. Oh. Wow. Ej, se, så er det sådan her. Ej, hvor nuttet. Okay, de ser sådan her ud. Åh, de er flotte. Wow. Jeg tror, jeg har fået de her slags før. Ej, de dufter. Okay, skål. 1, 2, 3. Jeg giver dem en 8. Så giver jeg dem en 7. Dem spiser det bare lige mere. Vi kan bare ikke blive med det. Nej. Okay. Væk med dem. Så er det de her. Dem har jeg faktisk smagt før, men det er chokolade. Det er sådan noget Japanese style green tea. Matcha. Ja. Så det er sådan nogle små nogen. Ej, hvor underligt. Så den er sådan her. Ej, what? Så er det sådan derinde under. Det skal jeg. Ej, der er sådan noget powder på. Så de ser sådan her ud. Prøv at mærke. De er sådan helt... Ej, hvor mærke. Jeg tror, det er mel. Ja. Okay, sådan her. Okay, skål. Åh, jeg har... 3, 2, 1. Ej, det der, det er sådan noget mel, det der det underlige på mine læber. Åh, det er så hyggeligt. Åh, det er så de er farlige. Altså, de smager det der chokolade. Det er ikke chokolade, det er sådan noget. Det smager fine. Det er fine. Okay, de anbefales ikke. Ej, der er sådan mel nede i min hals nu. De her giver vi en. Næste ting, det er den her japanske sodavand, som jeg glæder mig så meget til at prøve. De er derude. Ej, der kommer sådan nogle bobler. Er det sådan en sodavand? Når det er en sodavand? Ja. Jeg tror lidt, du løg. Ej, der kommer sådan en røg. Det virker virkelig giftigt, men hvis vi dør, så dør vi sammen, ikke? Ja. Hvorfor så? Det er fint, det er fint. Mm-hmm. 3, 2, 1. Kan du lide den? Jeg ved det ikke. Den er lidt speciel. Den er sådan... Det er sådan... Oh, der er meget brus. Det er sådan en... Det er sådan en kagesmag ned i brus. Ej, jeg synes, den er vildt god. 9. Skal vi have mere?
Green Leo. 3, 2, 1. Ja. Pant. Ja. Pant A. Det er det dårlige pant. Det er meget rigtigt, at vi giver den 9, fordi den er vildt god. Sidste ting. Sådan her. Godt. Ja, sådan der. Godt. Eller den sidste ting, det er den her, sådan nogle bjerne. Koala. Ja, sådan nogle koala, sådan virkelig, kiks virkelig med jordbær. Inde i. Ja. Åh. Final review. Åh, oh, se lige. Helt senere. Vi tager bare en op. Ej, der er tegnet på dem. Ja. De ser sådan her ud. Okay, skål. 3, 2, 1. Ej, det er bare ældre jordbær i dem. De er sådan fine nok. Jeg tror, jeg giver dem 6. Jeg giver dem en 4. Tusind tak, fordi I så med i den her video. Like. Subscribe. Og kommenter.